Jeg er vært. Ja, goddag til Thomas Morlev News. Lad os byde velkommen på vores gæst i aften. Jamen, altså, det er sådan, det er lidt stort for mig i dag. Ja. Ikke? Jeg har lært de 2 drenge om gode manerer. Ja. Det er faktisk sådan, du filmer kameraet over på en forkert person. Og det vil jeg så indgå. Det er gode momenter fra jer. Det er dem godt. Ikke? Det er super. Jeg er stolt af det, min dreng. Nå ja, men må vi få at vide, hvad du hedder? Mig, I kan bare kalde mig coach. Men mit rigtige navn, det er... Torgild. Nej, det er faktisk ikke Torgild. Det... Nej. Mit navn. Det er Ali. Ali Petersen. Ej, tag gas på jer derude i seere. I kan bare grine. I kan faktisk godt ringe til mig. Nogle gange så ser jeg over. I tager småliv. Og så kan jeg lige tage... Der var gas på, jeg siger. Så tager jeg telefonen. Og så når jeg siger det. Hallo? Super, ikke? Så skal jeg alligevel lade mig med at grine. Faktisk dig, jeg er mest skuffet over. Det er super.